Velkommen til Gyn Ops Tours, din pakkerejse til gourmet, grin og god gammeldags charterstemning. Vi glæder os til take-off. Temaet for vores fest er charterrejse, og destinationen er det tropiske ø 6, hvor der vil være all-inclusive, masser af grin, awardshows, og du får det hele for 250 kroner. Vi anbefaler en tidlig booking, da der kun er 250 pladser ombord på flyet. Charterstemningen er i højsædet. Hvis du har lyst til at komme i en Hawaii-skjorte, eller en snorkel, eller badesandaler, så siger vi ja tak. Men bare rolig. Skulle du have lyst til at komme som du er, så er det også helt i orden. Husk egnet fodtøj til dansegulvet. Og et lille fif. Bækkenbunden kan blive udfordret på dansegulvet, så husk en lille backup. Og sidst men ikke mindst, når du ankommer til destinationen, er der fri bar lige til kl. 21. Så starter vi boarding. Værsgo. Ved ankomst til ø 6 kl. 16.45 vil der være check-in og sikkerhedskontrol. Kom tidligt til gaten, så du ikke misser afgangen kl. 17.15. Der vil være velkomstdrink og 3 retters menu. Der vil også være et fantastisk awardshow, arrangeret af rejseaktørerne. Du har mulighed for at sætte dit præg på awardshowet, så fremt du har et bidrag. Læs nærmere i rejsedokumenterne. Vi fra Gyn Ops Tour ønsker alle en behagelig rejse. Vi ses ved Ø6-poolen med parasoller, palmer og passionsfrugter. Med høj opgar og lav vas. Gyn Ops Tour, så er det optur! Find de praktiske oplysninger om rejsen i den tilsendte mail. Vi glæder os til at se dig og dine kolleger festklædte i Ø6. God tur! Gyn Ops Tour, så er det optur!